se jeres plade? Så skal I øve jer på bevægelserne til den. Prøv at tage dem en af gangen og se, hvor godt I kan vise dem. Ja, så prøv at vise den streger. Og så prøv at lave blokketur, så I får prøvet den en af gangen. Og den her skal jeg. Så først prøver vi at vise, at vi kan godt lægge den ned her. Så vi så kan Emma prøve at vise den, og så kan Nora. Fordi så lige pludselig, så kan I det, og så skal I prøve at ja, og I kan godt gå lidt mere tilbage. Lige lidt mere plads der. Når den første løber over, når jeg siger start, så må man godt, I skal blive bagved og først starte bagved. Man må hoppe over, gå ind og tage et kort, og så vender man om, og så mimer man så godt man nu kan for de andre. Sebastian? Skal det være det samme, som man allerede har på pladen? Du skal mime den, og så skal de andre jo sige, er det en, vi har på pladen, eller er det ikke? Og så, hvis det er, så har I jo et stik, og så løber du tilbage. Og hvis det ikke er, så lader du den ligge, og så løber du tilbage. Så siger jeg 1, 2, 3, start. Bowling? Nej, guitar. Trommesæt! Ja! Nej, hvad skal det? Hvad er det jeres så? Nej, den har vi ikke, badminton! Nej! Tennis! Nej! Bordfodbold! Tennis! Bordtennis, ja. Bordtennis. Jeg vil komme her igen. Baseball. Kastekugle! Ja! Har vi den? Nej! Godt! Skal den løbe med? Kastekugle, det var godt. Jeg er så god til det. Løfte! Altså sådan en vægt! En vægt sådan en! Det har vi ikke skønt! Tennis! Guitar! Ja! Det har vi ikke! Bordfodbold. Er det flot? Er det håndbold? Cykler? Ja. Bowling? Ja. Den har vi ikke. Nej. Nå, det er jo. Ballet? Svøm? En bøl? Nej. Stærker? Boks? Nej. En taekwondo? Hvad nu hedder? En taekwondo? Hvad? Cykel? Nej. En ballet? Nej. Vand? Ja, et slags. Wow! Ja. Violin? Du må først kalde dig fra. Fløjte! Trompet! Ja, cykel! Du mangler kun 4. Det der 4. Ja! Ja! Kom så selv mål! Hvad skal man kunne for at være god til det her spil? Hvad er det, man skal kunne? Tænk over det, så ræk en hånd i vejret. Hvad tænker du, Emil? Jamen, man skal samarbejde. Man skal samarbejde? Yes. Og hvordan gør man det, når man samarbejder om det her? Jamen,